Hvad er det nu, I hedder? Andreas og Jens. Andreas og Jens, hvad er det nu, I lige i gang i? Vi har så i gang med noget lyd og animation. Okay. Til en hund og en kat, der skal slås og... Wow. En kinesisk lyd. Ja. Okay. Vi skal lige se, det I lige har siddet og fundet ud af nu, hvad er lige det? Kan I ikke lige lukke døren derovre, så kommer der ikke så meget lyd. Skal vi lige høre en gang, hvad er det så, I lige har, fundet for en lyd? En kat, der væser. Wow, en gang til. Okay, og så en hund. Det lyder også godt. Jeg hører mere. Wow. Den er også god, den der, hva'? Og så skal vi lige... Den er godt nok en lille smule galt, den der hund der. Eller også den bare ved at lege. Den er også rigtig god. Wow. Super lyde. Og den der, den har vi lige hørt, det er altiders.